Før lokalbraget på Hancock Arena i morgen, hvor vi får besøg af Thisted FC, så har vi lige fanget en tidligere spiller fra Thisted, og det er selvfølgelig Yao. Og Yao, Thisted, hvad er det, de kan, som vi kan få problemer med i morgen? Det er ikke tvivl om, alle kender Thisted. De kommer med en duel, og så kommer med masse energi og fysik. Så det er det, vi skal være klar til. Ja, ingen tvivl om. Og du havde jo 3 rigtig fine år i Thisted, kan man sige, og scorede rigtig mange mål. Du har ikke scoret så mange for os. Hvad skyldes det, tror du? Ja, jeg tror, at dem der, det ligger bag mig lige nu. Jeg prøver at sætte nye ting og nye mål, så det lige nu det er skiv. Men jeg synes, jeg lagt mange ting i, men jeg ikke får alt ud om det. Men jeg tror, det kommer, fordi jeg tror på det. Og det er det indesmå, jeg skal altid gøre, tro på ting. Og så det kommer, så jeg tror, jeg bliver ved med det, men jeg tror, det kommer snart til at gå ind. Ja. Og sådan er det jo med dem, der laver mange mål. Der er nogle perioder, hvor det ikke rigtig lykkes. Jo, selvfølgelig, og så når jeg kommer på en ny klub, og så ny environment, og så alle mulige ting. Så, men synes jeg er godt til at tage imod mig. Og så jeg tror, det mangler bare kun det sidste. Bare lidt heldig, og så bare mål ind. Men jeg tror, det kommer, fordi jeg tror på det, så det er det. Og hvis vi kigger, vi har fået ny træner, Anders. Det kan også være, at der kommer nogle nye idéer frem i forhold til, at han er kommet ind i klubben, eller hvad? Jo, selvfølgelig, ja. Anders er en dygtig træner, ingen tvivl om, og så han har været på game også i mange år. Og så han kender også mere ting der, så det giver også lidt plus til hold, og så kommer også med nye idéer, og hvordan vi skal spille, og hvordan vi skal klare ting. Så det er ingen tvivl om, det giver en plus, og hvad vi mangler, det kun en sejr, og så bare komme i gang. Men jeg tror på det, fordi det er bare en kamp ad gang, og så lige pludselig så det kommer, så vi skal bare gå ud og give gas, og så vi se, hvordan det står. Ja. Og hvis vi kigger på Thisted også, din tidligere marker i angrebet i Thisted ser ud som om, at Mikkel Akker er ude af holdet. Det er vel en fordel for os? Ja, selvfølgelig. Det er ked af at høre, fordi Akker er en god marker, og så bare en god person, så jeg er rigtig ked af til at høre det, men det er sådan der fodbold nogle gange. Og så nu det ikke kun Akker, der på den hold der, så det er andre 11 gode spillere, der kommer til at være på banen. Så vi skal bare holde fokus på hele hold, og så gøre vores arbejde, og så begynde at trykke, og så give alt vi kan, og så tage 3 point, det er det handler om. Ja. Og du er ikke i tvivl om, at vi får den første sejr på Hancock i den her sæson på fredag? Selvfølgelig, jeg er en vinder, jeg kommer til at se, vi får en sejr, fordi det er det, vi har brug for, og jeg tror, at det er kun os, men det er hele klub, der har brug for det. Så vi kommer til at give alt til for den sejr, men jeg tror, det kommer til at være svært, men det er sådan, at det. Får vi 3 point, og så bare videre til næste kamp, men det er nu, det tæller bare Thisted, og så vi kan bare fokus på Thisted, og så resten kommer bagefter. Så Godt, Yao. Tak for det her, og rigtig god kamp, og lad os håbe, du får et par kasser ind i morgen. Ja, selvfølgelig. Tak for det. Ja, det er vigtigt, at der er 3 point, eller det er lige meget, hvem scorer. Ja. Yes.